Hejsa, i dag vil jeg vise teknikken til den her type klassisk nordisk flerfarvehækling. Det er en teknik, som man har brugt meget i Skandinavien til alle mulige forskellige ting. Den måde, det bliver hæklet på, det er, at det bliver hæklet rundt. Det bliver hæklet i fastmasker, og fastmaskerne hækles i bagerste maskeled. Så kan man, så bliver der hæklet med to farver, mindst to farver, og den farve, man ikke hækler med, den bliver indesluttet i arbejdet. Så det vil jeg lige vise, hvordan man gør. Her der har jeg lige noget, en lille prøve. Så nu har jeg bare først startet med at hækle en omgang bare ensfarvet i fastmasker. Og nu vil jeg så vise, når man skal hækle med to farver, hvad man så gør. Jeg lægger nummer to farve langs toppen af arbejdet. Man skal lige holde styr på alle de der tråde der. Sådan som jeg holder det, måske lige prøve den lidt tættere på her. Ja, så holder jeg altså en farve over pegefingeren, og den anden den lægger jeg her langs toppen af arbejdet. Og lige nu der skal jeg sådan set bare hækle med den grønne. Så der hækler jeg fastmasker i bagerste maskeled. Det bagerste maskeled er altid det, der er længst fra dig. Så det er det her. Der hækler jeg helt almindelige fastmasker. Og læg så mærke til, når den lyserøde ligger her langs toppen af arbejdet, så bliver den helt automatisk. Jeg går ind i masken under den lyserøde tråd, hækler en fastmaske. Så bliver den altså helt automatisk hæklet med ind i arbejdet. Hvis I på bagsiden, der vil der ikke ligge sådan en lang lyserød tråd her, hvor jeg hækler med den grønne. Jeg kan vise det også lidt senere, når vi kommer lidt videre. Når man så skal skifte farve, så foregår det på den måde, som det altid gør i hækling, at man ligesom skal være lidt forud. Det vil sige, når jeg skal hækle den sidste maske med den mørkegrønne, så starter jeg på den mørkegrønne maske, og stopper, når jeg har to lykker tilbage på nålen. Når man hækler sådan med, nu viser jeg bare den grundlæggende teknik, der vil man bare skifte farven over pegefingeren. Så nu, når jeg skal hækle med den lyserøde, så lægger jeg den lyserøde over pegefingeren, og den grønne, den ligger så her langs arbejdet. I en anden video, der vil jeg vise en teknik som til øvet, hvor man ikke behøver at skifte garnet over pegefingeren. Men her der er det i hvert fald den grundlæggende teknik. Så nu har jeg altså den lyserøde over pegefingeren, den grønne ligger langs arbejdet. Jeg har to lykker på nålen, og så trækker jeg den lyserøde igennem. Så når jeg har lavet et korrekt farveskift, så vil I se, at masken den er i den gamle farve, og på nålen sidder den lyserøde klar til at hækle næste maske. Så nu kan jeg altså hækle næste maske med lyserøde, og igen ind i masken under den der farve, og så hækle en fastmaske. Jeg kan lige vise farveskiftet en gang mere. Når jeg skal skifte farve, så skal jeg altså begynde at tænke på det en maske før det egentlige farveskift. Så nu skal jeg hækle den sidste maske med lyserød. Så går jeg ind i masken, trækker det lyserøde garn igennem, skifter farve over pegefingeren og trækker den nye farve igennem i to lykker. Så er nålen, eller hedder det farven på hæklenålen, det er den nye farve, og masken har den gamle farve. Og så kan jeg så fortsætte med at hækle. Bare for at vise, hvorfor man ikke bare kan hækle, skifte farve sådan, efter man har hæklet helt almindelig maske, så hækler jeg altså, hvis du skulle skifte farve her, så hækler jeg den grønne helt færdig. Nu laver jeg altså et ukorrekt farveskift, og så begynder jeg at hækle med den lyserøde. Så vil det altså se således ud. Så vil I kunne se her, at den maske her, den har ligesom lyserøde ben og en grøn hat. Og lykken her er lyserød. Det viser mig, at det her farveskift, det er ikke hæklet sådan helt korrekt. Der er den grønne farve, der er ligesom trukket over i den lysrøde maske.
Så det er altså derfor, man ligesom tænker lidt forud. Jeg kan lige vise det en sidste gang. Nu hækler jeg den sidste maske med grøn. Og så når jeg har to lykker tilbage på nålen, så trækker jeg den lyserøde igennem. Så ser det sådan ud. Så det er det korrekte farveskift. Og så er det sådan set bare at fortsætte rundt og rundt og rundt. Det er smart at sætte en maskemarkør i begyndelsen af omgangen, så man hele tiden holder styr på, hvor omgangen begynder. Fordi der er netop hækles i spiral. Det vil sige, at hver omgang bliver ikke lukket med en kædemaske eller startet med en luftmaske. Det bliver bare, man fortsætter bare rundt og rundt og rundt og rundt. Og så er det altså smart at lige kunne holde styr på omgangene. Så det er teknikken til nordisk flerfarvehækling. I den her video der vil jeg snakke om en lidt mere avanceret teknik, som man bliver rigtig glad for at kunne, når man skal hækle de her dele af mønstret til de her boksgrydelapper. Som I måske kan se, så skifter farven hele tiden. Det vil sige, at der bliver hæklet en maske med den her lysegrønne og en maske med bordeaux. En maske med lysegrøn, en maske med bordeaux osv. osv., osv. Det vil sige, hvis man skifter garnet over pegefingeren, sådan så man hver gang man skal hækle med bordeaux, så har man den bordeaux over pegefingeren, og hver gang man skal hækle med grøn, så har man den grønne over pegefingeren, så får man skiftet garn over pegefingeren rigtig mange gange. I sådan nogle tilfælde, der vil man vælge at bruge en lidt anden teknik til at føre garnet med, som er rigtig velegnet ved sådan nogle hurtige farveskift. Jeg vil sige, det er man skal nok lige have øvet sig på det andet lidt tid forvejen, fordi ellers så vil man blive meget forvirret. Jeg lægger lige den der ud til siden, sådan her. Så hvis jeg nu skal lave sådan nogle hurtige farveskift, hvor jeg bare hækler, vi kan lige starte med at bare hækle to masker med en farve og to masker med en anden farve. Så nu hækler jeg altså den sidste maske med grøn og skifter til lyserød. Så i stedet for nu at skifte farven over pegefingeren som før, så lader jeg den lyserøde ligge hernede. Og så læg mærke til, at jeg bruger langefingeren og tommelfingeren til ligesom at styre garnet med. Så lægger jeg det op over hæklenålen og trækker det igennem. Og den lyserøde farve bliver stadig hernede. Når jeg så skal hækle med den lyserøde, så stikker jeg ind i masken. Så tager jeg simpelthen, så bruger jeg tit langefingeren til lige at holde den lidt op her. Og så tager jeg den lyserøde der, og så går jeg bagom den grønne og tager den lyserøde. Og det er for, at den grønne stadig bliver indsluttet i arbejdet. Sådan her. Når jeg så skal skifte, så går jeg ind i masken, tager den lyserøde og trækker den grønne igennem. Når jeg så hækler med den grønne, så foregår det som normalt. Sådan her. Hvis jeg skal skifte, så tager jeg den lyserøde, trækker den igennem, holder stadig den lyserøde nede langs arbejdet, tager den lyserøde herinde og hjælper lidt med garnspændingen med tommelfinger og langmand. Går bagom den grønne og tager den lyserøde og trækker den igennem. Når jeg så skal skifte, tager den lyserøde dernede og trækker den grønne igennem. Så det var med, hvor man skifter mellem to og to. I kan se, det sparer jo noget af en arbejdsgang ved, at man ikke hele tiden skal skifte garnet over pegefingeren. Det man også slipper for, det er, at garnerne snor sig sammen. Fordi det vil man tit opleve, når man laver nordisk flerfarvehækling, at garnerne snor sig rigtig meget. Og det gør de ikke, når man hækler sådan her. Nu kan jeg lige vise, hvordan arbejdsgangen vil være, hvis man skal hækle skiftevis en grøn og skiftevis en lyserød. Starter med den grønne her. Så har jeg to grønne lykker på nålen, så tager jeg den lyserøde. Så skal jeg hækle en lyserød maske og trække den grønne igennem. Så skal jeg hækle en grøn maske og trække den lyserøde igennem. Så når man hækler en af hver farve, giver det virkelig meget mening, ikke hele tiden at skulle skifte garnet over pegefingeren. Så prøv at være frem med det. Man kan spole tilbage og se det et par gange, hvis det er.
Nogle af jer, der måske er vant til at strikke med flere farver, I kan stikke sagtens ud. Jeg har set mange, der udvikler en teknik, der minder om at gøre sådan her, hvor man altså ikke holder, som jeg gør, hvor jeg har den ene liggende langs arbejdet og den anden over pegefinger. Man holder mere sådan her. Og der kan man altså udføre samme teknik ved at holde arbejdet sådan der. Det er jo også det med, at man holder også på hækletøjet på forskellige måder. Nogle holder, som jeg gør, med, hvor man stritter lidt med pegefingeren, sådan så det bliver holdt et stykke væk fra arbejdet. Andre vil holde pegefingeren helt tæt på arbejdet. Og hvis man holder pegefingeren helt tæt på arbejdet, så vil det være en teknik, der mere ser sådan ud, hvor den ene ligger på den ene side af pegefingeren, og den anden ligger på den anden side af pegefingeren. Men altså samme princip i, hvordan man bevæger garnerne omkring hinanden. Så. Jeg håber, det gav mening, og så god fornøjelse med det.